ser alt sidste ende, så jeg tænker, at vi slutter af sammen. Sådan i fællesskab og synger en af mine absolut yndlingssange. Især her på juletid. En sang, der hedder Dejlig af jorden. Og jeg ved ikke, der er nogle salmebøger, der tager for lang tid. Så det er som dem, der ikke kan teksten, de nynner bare. Og dem, der kan teksten, prøver at synge noget på teksten. Er I med på at prøve det? Og hvis man kan stemme og alt muligt, så vil man meget gerne lave dem. Det er fordi, det er jul. Lige om lidt. Og med det skal I bare have tusind tak, fordi I var her sammen med hinanden, sammen med mig. Herover er der et lille bord, hvor man kan købe en LP eller en CD. Hvis man vil det, og ellers så kan man jo streame, som man vil derhjemme, eller der er noget ulovligt, det altså, gør det jo. Det findes også. Anyway, ja, lad os prøve det her. Thank you.
Stop.